Judex eller Versinger. Hvem har den længste YouTube-pølse? Første kategori er flest subscribers. Judex har 166.000. Versinger har 155.000. Dette betyder, at Judex vinder en YouTube-pølse. Den anden kategori er flest visninger. Judex har 90 millioner. Versinger har 144 millioner. Dette betyder, at Versinger vinder en YouTube-pølse. Sidste kategori er mest sete video. Judex's mest sete video er Min Mine, original musikvideo. Versingers mest sete video er Fortnite-sang Stormen Kommer. Dette betyder, at Versinger vinder endnu en YouTube-pølse. Dermed har Versinger den længste YouTube-pølse. Men hvem synes du er bedst?